Med noget på, eller hvad? Hej, YouTube. Vi er ude og hoppe lidt på trampolin, selvom det er pistol vejr. I kan lige prøve at se her. For jeg skal lave bare med salto. Bare med salto. Nå, det er bare lige... Jeg kan også med skrue. Prøv at se her. Jeg overgår ikke at lave med skrue. Det er fucking realistisk ud, det hele lort der. Ja, hvad siger du så? Ja, man. Og så... Vi skal have jakke på, skal vi ikke? Ja. Og sko. Hvorfor sko? Ej, sko. Hvorfor sko? What the fuck, man? Jeg lægger lige kameraet der lidt. Ja, jeg skal lige have min jakke. Nej, vi klipper bare i det, Oliver. Vi klipper bare. Du har ikke Kig det igen. fucking udenfor. Så er vi fucking udenfor igen. Hop, hop, hop. Er du sikker på, at du kan lave backflip i det her vejr? Bare spørgsmål. Fuck, det er svært at gå i sådan nogle Converse og stoppe piklort. Løb af! Jeg kommer. Ad, der er mudder. Er trampolinen der stadig siden den der storm var der? Oliver, ikke gør lige der. Du skal lidt foran. Ja, hvad? Du skal vende kameraet om. Okay. Fuck, det er ikke glat, mand. Fuck, du er ved at ryge ud, mand. Min trampolin er ude, og kæft, der står der. Hvor jeg folder mig sammen. Oliver, lidt foran. Her så. Hvor er det vildt, mand. Film lige mig. Sådan noget. Det er glat. Prøv lige at filme mig. Husk at holde en Kæft, det er griner. Men godt, det må bare starte. Jeg har startet. Nej, den er ikke startet. Jo, den er. Tryk på den røde. Den tæller. Er den? For helvede! Hold nu! Jeg siger. For helvede! Hey, må jeg prøve at lave lidt nu forlænder med skrue, hvis jeg kan? Ja. Eller baglænder med skrue? Fuck. Bare lidt salto med skrue. What the fuck? Gør du det, Oliver? Bliver det farligt? Altså. Baglænder med skrue. Jeg skal godt hoppe. Du skal lidt længere foran. Jeg skal køre ud over. Ja. Oh shit. Oliver, fuck. Bagud. Shit. Fuck. Shit. Fedt. Jeg ved ikke, om jeg tabte den nu. Fuck kameraet, det er fandme godt der. Ses. Ja, vi ses YouTube. Vi laver nok nogle videoer i aften og sådan noget. Vi ses. Hej YouTube. Vi stopper ikke lige videoen nu. Jeg er lige ved at sætte skruer af. Fuck. Jeg skal lige op med min jakke. Ja. Simon, din møgung. Simon, din møgung. Hvad fanden er hun? Fuck, de her fucking All-Star.
køre for højt. Alle starter min overstart. Så jeg købte bare i de lortesko. Sådan en pis. Det er det. Ja, 600 kroner for det her pis. Ej, det er fint nok. Så er det også snart jul. Det kan min jakke om hun. Mors jakke. Den er der spillet. Min lillebror, han sidder bare og spiller guitar i dagen lang. Jeg ser også at komme op nu. Vi ses, vi uploader i aften, som jeg sagde før. Bye.